Hvem er flygtningen? Vi skal nu høre juristen Bettinas grundigt og klart gennemgå flygtningekonventionens regler for kravene til at blive erklæret som en flygtning med ret til at få asyl. Bettina gør det tørre konventionsstof underholdende ved at give mødedeltagerne konkrete eksempler på asylsager, som de skal forsøge at svare på. Mødet med Bettina blev optaget den 5. juni 2019 i UNHCR's telt på Folkemødet på Bornholm. Jeg hedder Bettina. Jeg er jurist. Jeg arbejder i UNHCR. Jeg har arbejdet med flygtningeområdet i cirka 25 år. Jeg har været medlem af flygtningenævnet, undervist på universitetet. Og nu sidder jeg og prøver at holde øje med de love, der bliver vedtaget rundt omkring. De afgørelser, der bliver truffet, og prøver at se, om der er noget, vi kan gøre ved det. Inden jeg taler videre, så kunne jeg egentlig godt, fordi vi er en lille gruppe. Nu ved I lidt om mig, så jeg vil faktisk gerne vide en lille smule om jer. Så jeg har lige et par spørgsmål til jer. Hvor mange af jer arbejder med asyl? Hvor mange af jer er jurister? Hvor mange af jer har en flygtning som nabo? Hvor mange af jer har en ven, der kommer fra et andet land? Ah, hvorfor ved I ikke, om de er flygtninge? Det er de også. Hvor kommer de fra? Eritrea. De er kommet inden for de sidste par år. Ja, familien er. Hvorfor sidder I her? Hvad vil du gerne høre? Godt. Du har arbejdet med FN, UNHCR, og derfor sidder du her igen. Godt. Hvem er egentlig flygtning? Hvad skal der til? Hvordan skiller vi en flygtning ud fra en migrant? De er alle sammen migranter, flygtninge. De er på vej væk fra noget af forskellige årsager. Og når jeg har glemt mit, når vi vurderer, om det er en flygtning eller ej, så bruger vi flygtningekonventionen som det første retsbegreb, retsregler. Flygtningekonventionen var en af de første konventioner, man faktisk kunne blive enige om på international plan, helt tilbage i 1951. Det var 2. verdenskrig, historien efter det, reminiscensen efter det frygtelige, der skete på verdensplan, som bragte landene sammen og faktisk gjorde, at de for første gang kunne blive internationalt enige. Den konvention er stadigvæk gældende, og den blev faktisk bekræftet af landene i New York for ganske få år siden. I konventionen, så skal I, jeg er jurist, så jeg kommer til at nævne nogle paragrafer, jeg kommer til at nævne nogle begreber, og jeg havde et lille slideshow. Så nu skal I bare høre på mig, jeg skal nok gentage begreb, okay? Paragraf 1A2. Den er helt central. Jeg kan den, hvis I vækker mig kl. 2 om natten, så kan jeg nærmest citere. Det der står er, en flygtning er en, der har frygt for forfølgelse af 5 bestemte grunde og befinder sig ude for sit eget land. Den er meget enkelt, ikke? Men når vi så begynder at dykke ned i begreberne, hvad er frygt? Hvordan finder vi ud af det? Jeg er personligt ikke bange for edderkopper overhovedet, eller højder. Slet ikke. Jeg er ikke bange for at snakke med fremmede. Jeg er en lille bitte smule bange for de store, hvad hedder de, edderkopper, de der kæmpe nogle. Tak. De er lidt ulækre. Du er garanteret bange for noget andet. Du er bange for noget andet. Vi har hver noget, der hedder i juridisk sprog en subjektiv frygt. Den har jo selvfølgelig afgørende betydning, men den frygt, jeg skal have for forfølgelsen, den skal også være det, vi kalder på jurasproget objektivt begrundet. Så hvis jeg frygter at blive fængslet for noget, jeg gør, så skal der være noget bevis eller noget dokumentation for, i den objektive begrundelse, at det faktisk er det, der er tilfældet. Det er sket før. Der er en risiko for det. Der er dokumentation for, at det sker. Så frygt, en subjektiv, personlig motiveret frygt, som kan dokumenteres, er reel. Ofte bliver folk fængslet i mange af de lande, hvor folk flygter fra, på grund af, at de ikke, eller fordi de er i opposition til den siddende regering,
Eller som I nævnte her, vi havde på venner for Eritrea. Eritrea er kendt for, at man har en værnepligt, der faktisk er nærmest for livet. Og hvis man ikke vil det og forlader landet, så bliver man anset som landsforræder. Der er én konsekvens for landsforræderi, det er, at man bliver slået ihjel. Så der er dokumentation for en konsekvens for en handling, man gør. Så snakker vi om forfølgelse. Hvad er forfølgelse? Risikoen for forfølgelse. Jeg har lige givet et eksempel. Man kan blive slået ihjel af staten, fordi man gør noget, som de anser for så kriminelt. Man kan blive tortureret. Man kan blive sat i fængsel. Man kan blive sat i fængsel mange gange, få gange, lang tid. Eller man kan blive udsat. Det er vi ikke i tvivl om, det er forfølgelse, hvis man risikerer det. Men er det virkelig det, der skal til, at man skal tortureres eller fængsles, for man er i risiko for forfølgelse? Eller er der en lidt lavere standard, vi kan bruge? Det har du ret, der bliver sagt nedværende behandling. Det er desværre ikke det, der står i flygtningekonventionen. Eller det står der nemt. Det er nemlig et begreb, der arbejdes med i den europæiske menneskerettighedskonvention. Men flygtningekonventionen nævner ikke specifikt det begreb nedværende behandling. Forfølgelse, uanset hvor mange kloge hoveder, der siden 1951, og også mens man lavede konventionen, skrev den, drøftede det, har aldrig kunne finde en entydig forklaring eller definition på, hvad er forfølgelse. Det er altid en konkret vurdering. Lav standard. Hvis jeg ikke kan få arbejde, så er det ikke forfølgelse. Hvis jeg ikke kan få et sted at bo, er det ikke forfølgelse. Hvis jeg ikke kan komme på hospitalet, er det ikke forfølgelse. Hvis mine børn ikke kan få en uddannelse, er det ikke forfølgelse. Men hvis man lægger alle de her diskriminerende handlinger sammen, kan de tilsammen godt komme over den tærskel og blive til forfølgelse. Men det er den enkle sag, det enkle land, vi altid skal vurdere. Så okay, jeg gentager lige et af to. Frygt for forfølgelse af fem bestemte grunde. Etnicitet. Hvad er etnicitet? Kurderne, har de et bestemt geografisk område? Nej. Jøder. Er jøder en etnicitet? Yes. Jøde er man faktisk ved fødsel, så man er også født jøde. Man kan så være bagefter praktiserende jøde. Så der er to ting. Så bliver der sagt nationalitet et eller andet sted. Eller fravær af det, som kurderne, de har mange lande, de er ikke statsborgere i for eksempel Syrien. Etnicitet. Religion. Politisk orientering. Religion. Er ateisme omfattet? Yes. Både det at have en religion, fravælge religion, skifte religion, er omfattet. Man har ret til det hele, der religiøs frihed. Og så den sidste. Yes, jeg gentager, det er helt rigtigt. Særlig social gruppe, eller særlig bestemt social gruppe. Det endnu en gang. Så var det et begreb, man ikke kunne finde ud af, eller man valgte ikke at definere på FN's generalforsamling, da man vedtog konventionen. Den er tilpasset og bliver fortolket. Jurister, vi elsker at fortolke. Vi har en lovtekst, og så bruger man simpelthen, og så fortolker man, hvad kan der ligge i den her særlige sociale gruppe. Jeg synes, et eksempel til at illustrere det er albinoer. En albino er ikke en nationalitet, en etnicitet, en religiøs overbevisning eller politisk ståsted eller overbevisning. Men albino er noget, du ikke kan forandre. Så særlig social gruppe handler blandt andet om, at man ikke kan forandre det, man er. Eller at man ikke kan kræves at forandre det. Okay? Og så kommer vi til eksemplet med fra 17-årig fyr kommer til Danmark og siger, at han er fra Uganda. Han er homoseksuel. Vi ved om Uganda, at homoseksualitet er strafbart. Jeg ved ikke, om I kan huske alt det palaver, der var med love, der blev vedtaget, og så bliver de overrulet af forfatningsdomstolen. Så forsøgte de igen, og så kørte de igennem.
Og det er også selv, om det er samtykke, sex imellem to med samtykke, det er stadigvæk kriminaliseret. Det er også kriminaliseret at omgås en homoseksuel uden at rapportere det til myndighederne. Hvor vi putte ham hen, 17-årig knægt, er en flygtning. Håndsoprækning. Hvad mangler dem, der ikke rækker hånden op? Der er kun 50-50. Hvad mangler du? At vide. Er den 17-årige homoseksuelle fra Uganda, hvor det er kriminaliseret flygtning under flygtningekonventionen? Vi ligger til grund, han er homoseksuel. Må jeg se håndsoprækningen igen? Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Det er helt okay. Jamen, jeg er så ondt, når jeg begynder at inddrage folk og få dem. Det er sådan, sådan underviste jeg også. Så var altid sådan noget pege. Du siger. Hvordan? Det er et skide godt spørgsmål. Undskyld, jeg banner, men det er det faktisk. Det skal kunne dokumenteres på en eller anden måde. Og det relaterer til dit spørgsmål nedgår på bagved. Hvordan kan vi overbevises om, at han faktisk reelt er homoseksuel? Fordi vi har ved, at hvis han er det, så er han i risiko for forfølgelse. Og vi kan ikke kræve af ham, at han skal lade være med at være homoseksuel. Hvordan vil I undersøge det? Jeg kan fortælle jer, der bliver sagt, der er noget. Man putter manden ind i et rum med en anden mand, fordi man kan måle på stoffer i hjernen, og man bliver seksuelt opstemt af en anden mand. I griner. Ungarn. Ved I, hvad de gjorde for at tjekke, om en mand faktisk reelt var homoseksuel? De puttede elektroder dernede. Og så viste de pornobilleder, og så målte de, om han reagerede på mænd eller på kvinder. Det var en måde. Et andet land har forsøgt så med at sige, hvis vi nu bare får en psykolog til at lave en redegørelse af den her mand, så må det jo også være tilstrækkeligt. Ja, inden for de sidste, at de fik en dom ved Menneskerettighedsdomstolen om, at det var man ikke gøre. Det var indtil for 3-4 år siden, så gjorde de det der. Okay, hvordan tester man folks troværdighed? Hvordan tester man, at han faktisk er? Han kommer, og du siger et eller andet med dokumentation. Det, der adskiller en flygtning fra mange andre juridiske sager, hvor vi ønsker noget, vi har et krav, vi har en retssag, vi skal overbevise nogen, vi skal bevise noget, så har man som regel dokumenter, man har vidner, man har, juridiske aftaler, man har mails, man har referater for møder, man har alt muligt, som ligesom kan fremlægges og sige, det her, det er sandheden. Men når du kommer som flygtning, har du dig selv. Du har dig, og du skal fra første øjeblik, du møder myndighederne, skal du fortælle en troværdig historie. Du får lov til at fortælle din historie minimum to gange, nogle gange oftest tre. To gange i Udlændingsstyrelsen, og hvis du ikke får asyl i første instans i Udlændingsstyrelsen, så er den anket til flygtninge, så kan du fortælle den en gang til. Og ved den, der ikke kan huske alle detaljer, for det kan blive brugt imod dig. Der er lige to hænder. Der var en hånd der. Det, der bliver sagt sociale medier, det bliver også brugt som dokumentation i dag. Men hvad? Jeg har været med til en sag, hvor det blev brugt imod vedkommende, at han stod i en tæt omfavnelse med en kvinde, så kunne han jo ikke være homoseksuel. Så igen, det er et element. Det eneste, man kan, det er at møde ansøgeren med en åbenhed og ikke have fordomme. Jeg tester jer lige. Jeg fortæller tre ting om mig selv nu. En af dem er ikke sandt, og jeg vil gerne have, at I kan identificere, hvad det er for en ting, der ikke er sandt, den jeg siger nu. Jeg er uddannet tøjdesigner. Jeg har besøgt mere end 60 lande. Jeg har to katte. Hvad for en eksakt? Der bliver sagt, at jeg ikke har to katte, og det baserer du på. Okay. Andre, der støtter op om det. Hvorfor har jeg ikke to katte? Hvorfor har jeg ikke to katte? Nej, de kan sgu klare sig selv, når der er nabo, der giver dem vand og mad nu. De sover bare hele tiden. Ja.
hvorfor har I andre beviser end min stemme? Nej, hvor, altså skulle jeg så, altså sort tøj og katte. Der er ikke et eneste hår på mit tøj. Taler det så imod min troværdighed eller jeres rigtige gæt? Jeg har ikke to katte, men prøv at tænke, hvis det er argumentet med, at jeg har ikke hår på mit tøj, så har I antaget, at katte fælder. At alle katte fælder. Og det gør alle katte ikke. I spurgte ikke ind til, hvad type af kat jeg havde, før I tog den beslutning. Jeg kunne med vilje have ændret min stemme for at snyde jer. Det er bare så let. Hvad er det, vi troværdigt? Og for at vise vores egen opfattelser af situationen, som kommer til at spille ind i den vurdering af, om en flygtning faktisk taler sandt, er han homoseksuel, eller er han ikke homoseksuel. Er det nok at sige, jeg har kun haft mandlige partner? Eller hvad så, hvis han siger, jeg skulle aldrig have sex, men jeg tænder kun på mænd? Skal man have haft sex? Andet eksempel, Somalia. Det er lidt nogle... De folk, der flygter, de flygter jo altså af en grund. Somalia har en tradition, eller har i hvert fald haft en tradition, med at omskære kvinder. Det sker i en ret ung alder, og det kan gentages. Det kan faktisk ske mere end én gang. Statistikken siger, at der er 85% af alle kvinder i Somalia, der er omskåret. Tallet er fra 2014. Loven siger i Somalia, at det er forbudt nu at omskære kvinder. En pige sidder over for jer, og hun er 8 år. Nej, hun er for længe. Hun er 15 år. Hun er ikke omskåret nu. Hun har været så heldig at komme ud. Og hun siger, at hun skal have asyl i Danmark. Hun skal anerkendes som flygtning, fordi hun er i risiko for at blive omskåret, hvis hun kommer hjem. Mangler I nogle oplysninger? I mangler flere oplysninger om, hvem er det egentlig, der foretager omskæringen? Når loven nu siger, at det er forbudt, burde det så ikke også være udryddet? Burde det så ikke være ophørt, hvis noget er forbudt? Jeg går sgu stadigvæk over for rødt lys. Ofte er omskæring, der bliver sagt bedste måde herop. Ofte er omskæring, det er udføres i familien af bedstemoren eller mosteren eller en anden kvinde, der selv har været udsat for det. Hvad har I så brug for at vide? Hvorfor har det betydning om, hvorfor hun er kommet til Danmark? I hvert fald, det er vigtigt, at hun har forladt en risiko. Det er vigtigt. Det er ikke så vigtigt i min optik, hvor hun er kommet hen. Det, der er vigtigt, ja. Vi skal lægge til grund her, at hun er fra Somalia. Og det er ikke et andet land. Og Somalia og Kenya er de to lande, der stadigvæk har omskæring af kvinder. Men også fordi, for der omskæringer, kan der godt være andre økonomiske migranter fra det lande også. Ja, det er jeg fuldstændig enig med. Men før vi kan lave adskillende, skal vi adressere den enkle. Vi kan ikke skære over i et kam og sige, bare fordi du er fra Niger, er du ikke flygtning. Nej, ikke at hun er kommet til Danmark. Hvorfor hun forladt Somalia? Det er det, der er vigtigt. Lige meget, at hun er endt op i Tyskland eller Holland, det er vigtigt, hvorfor hun forladt Somalia. Det er et rigtig godt spørgsmål, der bliver stillet her. Jeg gentager det. Hvorfor flygter hun ikke bare til et andet del af Somalia, hvis det kun er en enkelt moster eller to mosportanter, der vil gøre det, så hun kunne få beskyttelse i Somalia et andet sted? Det er fuldstændig rigtigt. Et hver stat er forpligtet til at beskytte sin egne statsborger. Først og fremmest. Internationalt samfund skal kun tage over, hvis staten svigter det ansvar. Nu er det så sådan, at uanset at det er forbudt i Somalia ved lov, så håndhæves loven ikke af de somaliske myndigheder. Så hvis hun kom til de somaliske myndigheder og siger til dem, prøv at høre, I skal beskytte mig mod mine mostre, tanter, mormor, så vil de ikke gøre det. Og de vil heller ikke retsforfølge dem, der så udfører begrebet, eller indgrebet. Så reelt er der ikke den beskyttelse for hende, som der egentlig fremgår af lovens tekst. Så kan man sige, jamen nu havde jeg en statistik fra 2014. Er det ikke vigtigt at finde ud af, om den er ophørt og de tal ændret? For har loven haft betydning for, om
det er stoppet eller begrænset eller til nogle bestemte områder, hvor det så faktisk reelt godt kan være, at hun kan få beskyttelse et andet sted. Det, der bliver introduceret her på en tredje række, er noget, der i konventionen og senere retspraksis bliver kaldt et internt flugtalternativ. Er der et alternativ til dig for at blive i dit eget land, i stedet for at flygte ud af det? Og selvom du er flygtet og er kommet til Danmark, og det er rigtigt nok, du er i risiko for et overgreb, du er i risiko for forfølgelse, så kan man stadigvæk sige, du kan måske blive beskyttet et andet sted i dit eget land. Så derfor er det internationale samfund ikke forpligtet til at beskytte dig. Statens ansvar, din egen stats ansvar går først. Spørgsmål? Hvordan vil man finde ud af, at en 15-årig pige er fra Somalia? Først og fremmest hele tiden husk, spørg. Vedkommende sidder lige overfor. Stil nogle spørgsmål om din opvækst. Hvordan så huset ud? Var der skole? Var der type af by? Var det ude på et landet? Var det en større by? Var der en moské? Hvad hed skolen? Hvad hed imamen? Hvordan ser pengesedlen ud? Hvad er flaget? Hvad hed præsidenten? Hvis igen, under forudsætning af, at vi tager højde for folks uddannelsesniveau. Hvis en pige ude på landet har været forhyrte, og aldrig har set en skole, aldrig har set en tv-avis eller et fjernsyn eller noget som helst, hvordan skal hun vide, hvad præsidenten hedder? Så vi skal tilpasse spørgsmålet. En ting, spørg. Næste er, tolken er der til at hjælpe med sprogidentifikation. Man vælger jo, man spørger, hvad sprog er det? Få fat i en tolk, der taler det sprog. Og hvis man er i tvivl, så laver man sprogtest af folk. Og det er linguistik. Det ord kan jeg ikke sige. Folk, der har forstand på sprog. Tak. Men I vidste, hvad jeg mener, ikke også? Godt. Så får man dem til at høre, hvad der vedkommens tale og udtryk og betoning og valg. Og man vil stadigvæk kunne høre, at jeg er fra Aarhus, for jeg siger porten og 14, og jeg har boet i København i 25 år. Så der er altid et eller andet, der skinner igennem, som en linguistik kan identificere. En ret god måde. Desværre er det sådan med Somalia, at man ligger til grund af, at sproget nordpå er en bestemt type, sproget sydpå er en bestemt dialekt. Og man har ikke været dernede og lavet nye sprogundersøgelser siden 1999. Siden 1999 har der været et utal af tørker, krige, som har gjort, at folk er vandret frem og tilbage og flyttet sig. Og dermed er sprogene blevet blandet så meget sammen, at man ikke længere kan opretholde den der fulde distinktion om, at sådan taler man i nord, og sådan taler man i syd. Det er alt sammen det her, og det er nogle gode spørgsmål, det er, prøve at samle oplysninger, udspørge, så når man får afdækket, om det er en troværdig person, vi sidder overfor, er det rigtigt vedkommende, hvad vedkommende siger. Når man har afdækket det, så sammenholder man de oplysninger med baggrundsoplysninger fra landet, der er utallige rapporter, og så holder man det hele sammen med den her juratekst, og så ser man, om det passer sammen. Den homoseksuelle, hvis han er homoseksuel, er helt klart flygtning under flygtningekonventionen. Pigen, der risikerer omskæring. Hvis vi tror på, at hun er fra Somalia, myndighederne vil ikke beskytte, der er en stor risiko. Er hun så flygtning under flygtningekonventionen? Og hvilken en af kategorierne? En af grundene? En af de fem? Etnicitet? Det kunne godt være faktisk, fordi klanforholdene spiller ind på, om man er i risiko for det. Men jeg tænker på den særlige sociale gruppe, at hun bliver identificeret ved risikoen for det her overgreb. Nå, det var flygtningekonventionen. Så blev der sagt her på første og anden række, nedværdende behandling. Det begreb er fra den europæiske menneskerettighedskonventions artikel 3. Der står, at det er forbudt at sende nogen tilbage til deres hjemland, hvis de er i risiko for død og straf, tortur eller nedværdende umenneskelig behandling. Så må du ikke sende nogen ud.
Det er derfor, vi i Danmark har nogen, der er på tålt ophold, fordi det er det, de risikerer. Det er menneskerettighedskonventionens artikel 3, del af dansk ret, og hvis I slår op i udlændingelovens paragraf 7, styk 2, så er den direkte citeret. Så hvis den finder anvendelse, så siger, hvorfor er den nødvendig egentlig? Jeg har jo lige gennemgået det hele, men hvis der, hvor den finder anvendelse, er, når det er, du har en frygt for en forfølgelse, et overgreb, men den kan ikke puttes ind under en af de her 5 kategorier, som var en del af kravene for at kunne blive anerkendt under konventionen. Så hvis det er en anden grund til, at du er flygtet, som udløser en risiko. Hvis du, en af grundene, der kunne falde i den kategori, er, hvis du ikke ønsker at aftjene værnepligt. Fordi, egentlig bare fordi du ikke har lyst. Fordi hvis du gjorde det, hvis du siger til staten, jeg har ikke lyst til at aftjene værnepligt, og du så siger det, fordi jeg er hovedsvidne, så kommer du faktisk op i flygtningekonventionen, fordi så er det noget med din religiøse overbevisning at gøre. Men hvis du siger, jeg vil bare ikke aftjene, hvis du siger, at jeg ikke aftjener min værnepligt, uden at angive en årsag til det, uden at det byder din samvittighed mod, det har du ikke lyst til, eller det passer dårligt, så kan du komme ned i stykke 2, altså i menneskerettighedskonventionens artikel 3. Den sidste kategori, det er i udlændingeloven paragraf 7, stykke 3. Den står nærmest det samme som i stykke 2. Men forskellen mellem de to paragrafer er, at i stykke 2, så skal der være en individualiseret risiko for dig. Det er dig, der er risiko for, på grund af du, hvem du er. For du har gjort et eller andet, sagt et eller andet. Du er identificeret, og derfor er du i risiko for nedværende menneskelig behandling. I stykke 3 behøver du ikke have gjort noget som helst, udover at du opholder dig i et bestemt område, som er præget af vilkårlig vold eller krig, væbnet konflikt. Sådan at man siger, at det blotte tilstedeværelse i et område bringer dig i en risiko for umenneskelig og nedværende behandling eller risiko for, at du dør. Det er den sidste kategori, stykke 3. Den danske regering med et parlamentarisk flertal har valgt at dele den op i 2 europæiske menneskerettighedskonventions artikel 3 i en individualiseret eller en generel. Og for fejnsmækkeren så skyldes det en afgørelse, der hedder Sofie Elmi fra den amerikanske menneskerettighedsdomstol, som gjorde, at man blev nødt til at dele det op. Styk 3, paragraf 7, styk 3, er blevet brugt i forhold til rigtig mange syrere, som er kommet til Danmark, som blot er flygtet fra krig, fra borgerkrig, for de forfærdelige forhold, men egentlig ikke har et problem, ikke et etnisk problem, de har ikke et problem med Assad, de er ikke blevet forfulgt, de er ikke i modstandere, de er ikke identificeret, så de er bare flygtet for at redde dem selv, deres familie. Og fordi krigen stadigvæk har været ongoing, vedvarende, så har man givet dem en beskyttelse på grund af de generelle forhold. Det er så 7 stykke 3. Spørgsmål. De første, der kom, de bliver nødt til at kigge på, hvem der kom og hvornår de kom. Fordi det der, de fleste mænd, der kom til at starte med, var de våbenfører, våbenegnede mænd. Og de flygtede, fordi de ville ikke være en del af militæret og gå i krig mod deres egne. Der er forskel på, om du er i krig med en naboland, eller du er i krig i en borgerkrig. De flygtede, fordi de kunne risikere at blive tvangsværvet til aktiv krigstjeneste. Ikke til værnepligt, til aktiv krigstjeneste. Og man bliver værvet i Syrien mellem 18 og 42 år. Og uanset at du har aftjent din værnepligt, så kan du blive genværvet. Og det har I hørt om flere gange, at Assad manglede styrker, han havde brug for mandskab. Så han indkaldte igen og igen og igen. Hvis det er, du ikke vil værves i Syrien, så bliver det anset som en politisk statement, fordi så er du imod Assad. Hvis du ikke vil gå ind som en del af hans militær, må du jo være imod ham og for oprørende. Og derfor er du politisk
flygtning. Det var de mænd, der kom og havde en alder 18-42. Eller 17, fordi så var det jo snart forestående. Men hvis du kom, og du var 12, eller du var 45, så var der jo ikke den samme risiko, i hvert fald for værvene. Så måtte man kigge på, om der var andre risici. Og selvfølgelig er der nogen, der har haft andre ting. De har været måske i opposition, altså politisk, eller de har haft nogle sammenstød allerede med Assad, som gør, at de også bliver anerkendt. Men de fleste, der kom efter 2015, hvor har fået en 7-3. Og jeg skal også lige sige, at loven først trådte i kraft med den her generelle, eller den her opdeling af de to paragrafer i to til en individualiseret og generelt. Det skete først i 2015, mens det generelle, det galt også allerede før, fra 2010. Så det er derfor, hvis den gruppe mennesker er en anden alder, så bliver de en 7-3. Og I ved, 7-3 det er kun et år ad gangen. Det er jo midlertidigt ophold, fordi man jo hele tiden havde en forhåbning om, at krigen faktisk ophører. At de kunne vende hjem, for det var det, de jo flygtede fra. Jeg har siddet der i 16 år i flygtningenævnet og afgjort sager. Jeg siger dig, at man får meget læsestof til hver enkelt sag. Da jeg tiltrådte, jeg blev en lille smule overrasket. Jeg ville få sendt de sidste, nævnets sekretariat ringede til mig og sagde, at vi oversender lige baggrundsoplysningerne til dig fra de sidste 2 år. Jeg tænkte, det er sgu da fedt, at jeg ikke skal hente det selv fra nettet, eller hvor jeg nu skal finde ud af det. Så kom der en flyttebil, og jeg lyver ikke. Der kom 8 flyttekasser med baggrundsoplysninger, som var fra de seneste 2 år. Så var de så søde, de leverede ringbindene, men jeg skulle selv sætte dokumenterne ind i ringbindene. Det var for at illustrere, at når man har en sag i flygtningenævnet, og det gælder også i Udlændingsstyrelsen, er der baggrundsoplysninger om et hvert land af mange forskellige kilder. Det kan være det norske landinfo, den danske Udlændingsstyrelse, det kan være Amnesty, det kan være Læger Uden Grænser, det kan være CARE, det kan være alle mulige, der udgiver rapporter igen og igen. I dag kan man jo også heldigvis også selv lave nogle googlinger, fordi der er mange, der siger, at der er en eller anden herfører, der har forfulgt mig. Hvis man får rap navnet stadig rigtigt, kan man jo selv prøve at se, om vedkommende eksisterer. Hvis, og der skal I så vide, hvis det er, at man mangler oplysninger, som har betydning for afgørelsen af sagen, så udsætter man sagens afgørelse, indtil man har indhentet oplysningerne. Man afgør ikke ved at sidde og gætte, at for eksempel, som jeg sagde før, at tallet for kvindelig omskæring var, statistikken var fra 2014. Hvis man ikke kan få opdateret tal, så må man lægge de tal til grunde for 2014 på den mest favorable måde over for ansøger. Okay? Jeg har været med til en sag, hvor der er en tjener, der kommer og siger, jeg vil ikke aftage en værnepligt, almindelig værnepligt, og jeg kommer i fængsel, jeg kommer i et russisk fængsel, og jeg bliver behandlet dårligere end russere, der nægter at aftage en værnepligt, når jeg kommer i fængsel. Jeg bliver udsat for tortur. Der var baggrundsoplysningen, der sagde, at forholdene i de russiske fængsler var totalt horrible. Men der var ikke nogen baggrundsoplysninger, der sagde, at det var værre for tjetjener, end det var for russere. Man afgjorde ikke sagen. Man forsøgte at indhente oplysninger, som kunne dokumentere, om han kunne have ret i den påstand, han kom med. Inden man afgjorde sagen. Man kan stille spørgsmål, enten lave en ny fact-findingsmission, man kan spørge UNHCR, man kan spørge via den danske repræsentation, altså via Udenrigsministeriet og så ambassaden i landet. Personen bliver andre end nogensinde nævnt med navn, for man skal jo selvfølgelig ikke bringe personen i yderligere risiko, men man kan godt spørge advokater i området, NGO'er i landet, om at afgive nogle oplysninger. Så der bliver vendt mange sten inden. Og det sidste jeg lige vil sige, det er, der er en meget, meget vigtig princip, der hedder, at enhver tvivl skal komme ansøger til gode.
Så for eksempel, hvis han en gang har sagt, at jeg var fængslet i 4 måneder, og næste gang han siger, at han var fængslet i 5 måneder, så kan man ikke bare sige, at du må fortælle en løgn. Nu må du jo lyve. Så først og fremmest, så skal man spørge ham. Sidste gang sagde du 4 måneder, nu siger du 5. Er der en forklaring på, at du har siger noget forskelligt? Man skal give ham chancen for at redegøre for den forskel, man synes, man har. Dernæst er det virkelig betydning for hans troværdighed, at han en gang sagde 4 og en gang sagde 5. Det har det nok ikke. Så tvivlen skal komme ham til gode, fordi vi igen ikke har en almindelig straffesag eller retssag, så, og vi kun har, ofte har ansøger selv. Så havde du et spørgsmål? Der bliver spurgt, Socialdemokratiet kom med et politisk udspil i februar 2017. 18. Tiden går for langsomt nogle gange og for hurtigt andre gange. Hvor de har rigtig, rigtig mange forslag blandet ind i det her forholdsvis for juristens opfattelse meget, meget korte notat, som på mange måder ikke er særlig detaljeret. Der bliver spurgt, om jeg kan svare på vegne af UNHCR, om det er overensstemmelse med alle konventioner. Nej, det kan jeg ikke, for det er ikke detaljeret nok. Og der står også samtidig, at de vil overholde alle internationale konventioner i deres program. Der er helt klart regler for, hvordan man, hvis man har et asylsagsbehandlingscenter i et andet land, så bliver man ikke fri for ansvar. Statens suverænitet fører med, og reglerne for ansvarlig behandling følger dig. Det ophører ikke bare fordi du flytter en person over en grænse. Så det kan man ikke komme ud af. Det er det tætteste på, jeg har brug for at se et lovforslag, jeg har brug for at se lovbemærkninger, før jeg overhovedet kan begynde at forholde mig til det, for det er meget overordnet, det de siger. En ting jeg dog kan sige, man kan ikke afvise en asylansøger ved grænsen. Det er en ret til at søge asyl. Den startede i artikel 14 i Menneskeverdenserklæringen fra 1948, hvor man har ret til at søge asyl. Men der står ikke noget sted, man har krav på asyl. Der står heller ikke nogen steder, hvor asylsagsbehandling skal foregå. Men det skal foregå under iagttagelse af de regler, man har tilsluttet sig, og det ansvar, man har som stat. Jeg håber, det var svar nok. Du havde spørgsmål. Der bliver spurgt om, hvis jeg forstod det rigtigt. Der er mange syrere, og det var unge, du har mødt, som er meget nervøse for, at de bliver sendt hjem til Syrien efter paradigmeskiftet her i februar. Er det korrekt? Jo. Godt. Paradigmeskiftet har sådan set forholdsvis lidt at gøre med risikoen for at blive sendt hjem. Det var en lov, der blev vedtaget tilbage i den samme lov, hvor man deler det op, som jeg nævnte før i 2 og 3, stik 2 og 3, som trådte i kraft 2015. Fordi det andet del af mit spørgsmål går jo sådan set på, du bliver anerkendt som flygtning, men hvor længe har du brug for beskyttelse i det land, der har anerkendt dig? Flygtningekonventionen, der kommer paragraf mere. 1C, og især 1C5, er den vigtigste her. Du har kun krav på beskyttelse uden for dit andet land, så længe du reelt er i risiko. Hvis den risiko er ophørt, kan du blive sendt hjem, returneret til dit hjemland, hvis, og nu kommer noget jura igen, ikke? Fundamentale, vedvarende, stabile forbedringer i hjemlandet. Fundamentale, det er altså ikke bare lidt, det er vedvarende, det er ikke bare et par måneder, og de skal være stabile. Hvis man kan konstatere det om hjemlandet, for eksempel at krigen var ophørt i Syrien, eller tørken var forsvundet i Somalia, eller et andet, hvor det er vedvarende, så kan man begynde at sige, enkel vurdering er så, når hjemlandets forhold er forbedret, så skal man kigge på, at risikoen så er for den enkelte til stede, eller er den forsvundet. Så vil man kunne også returnere en konventionsflygtning til sit hjemland. Men mindre de har fået permanent opholdstilladelse i Danmark, så kan man ikke. Så skal de begå noget kriminelt. Men så længe de ikke har fået permanent opholdstilladelse, så kan man returnere.
Det gjorde vi med nogen efter Bosnienkrigen. Da krigen var væk, der blev genopbygget stabile forhold, der var en politisk sikkerhed, så blev de sendt hjem. I 2015, så siger regeringen, de regler 1C5, hvad var det den første hed? 1A2, nu har I 1C5. De skulle ikke gælde for de flygtninge, som var omfattet af paragraf 7 stykke 2 og paragraf 7 stykke 3. Altså vores menneskerettighedsflygtninge, de individuelle og de generelle vold. Nej, nej, der kunne man godt sende hjem, hvis selv om... Nej, nu skal jeg lige... Nu kommer der en formulering. Der skulle være forbedringer, men de behøvede ikke at være vedvarende. De kunne stadigvæk være uforudsigelige, og forholdet kunne stadigvæk være skrøbelige. Så der har man sat barren noget lavere end det, der står i 1C5. Så det vil sige, at det kan godt være på et langt tidligere tidspunkt, at man som myndighed vil overveje at inddrage en opholdstilladelse til en flygtning og sende vedkommende hjem. Det er indført ved 2015. Det er ikke paradigmeskiftet overhovedet. Det er allerede 2015. Jeg tager et til. Det paradigmeskiftet siger, det er, at vi i Danmark ved siden af det her med, at hjemlandsforholdene skulle have været forandret, så kan vi diskutere kvaliteten af forandringen. Så skulle man kigge på den tilknytning, man havde til Danmark, hvor man velintegreret arbejde, sprog, børn, med at vide, hvor længe har man været her, hvor lang tid var det siden. Det var i det dansk udlændingelov, det er paragraf 26. Paradigmeskiftet siger, at de forhold for den enkelte i forhold til Danmark ikke længere skal have betydning. Det er lige meget, om integreret taler dansk og har børn her. Men mindre, det er i strid med Danmarks internationale forpligtelse. Jurasprog, ikke? Det vil sige igen ham, det er det paradigmeskiftet gør. Det er, at den begrænser betydning af din tilknytning til Danmark i vurdering af, om du skal sendes hjem eller ej. Den siger ikke noget om kvaliteten af dit ophold i hjemlandet. Den siger noget om din relation til Danmark. Så kan man være Danmarks internationale forpligtelse. Hold da helt op. Der er artikel 8 i Menneskerettighedskonventionen. Der siger noget om retten til familieliv. Vi har børnekonventionen, der siger, at man altid skal tage hensyn til barnets tarv. Jeg kunne blive ved. Det er uklart, hvordan juristerne kommer til at fortolke det her efter paradigmeskiftloven, den trådte i kraft. De første sager kommer til at køre igennem for loven. Den del af loven trådte i kraft med virkning fra 1. juli. Så det er ikke kun sager, der bliver afgjort efter 1. juli i år, hvor man skal tage det ændrede hensyn. Der bliver spurgt, at der tidligere været statsløse, der ikke kunne udvises. Er det stadigvæk tilfældet? Ja. For de fleste statsløse er der jo ikke et land, de kan hjemvises til, fordi netop statsløse. Der er i nogle særlige situationer for statsløse palæstinenser, at de har haft opholdsret i Libanon eller Jordan, og det kan være, at Jordan og Libanon vil tage dem tilbage til som deres hjemland. Men det er særligt for statsløse palæstinenser. Ja, men de her kurderne kan ofte godt komme tilbage før krigen til Syrien og til Irak, hvor de nu kom fra. Individuel vurdering. Jeg har sager at gøre og læst mange sager, og jeg har fuld tillid til dig, hvis du skulle være at behandle min sag. Men jeg kender også ansatte, som siger, at de blev presset til at sjove sagerne. De kan ikke lov til at gøre det ordentligt. Det er et problem, at man tror, at systemet er i stand til at gøre de skot, som du fortæller her. Det tror jeg ikke på. Det er nogle sager, der... Der bliver rejst en bekymring for, at sagerne ikke altid bliver behandlet ordentligt, og at der, jeg tror det du mener, der kan være et politisk pres til at skynde sig igennem eller tjuske. Jeg har
mega meget. Den er der ikke, når man læser dem. Det er gamle sammen, der er lidt dumt for fanden. Ja, tak. I må godt kalde mig naiv. Men jeg har altså en stor tillid til, at vi har en retsstat. Jeg har stor tillid til, at de ansatte i Udlændingsstyrelsen er uddannet, og der er en træning. Og, men ikke mindst, vi har altså et toinstanssystem i Danmark. Det kan, hvis man får afslag på asyl i Udlændingsstyrelsen, som er første instans, så er den automatisk anket til flygtningenævnet, hvor der sidder tre uafhængige personer, der kigger på sagen igen. I nævnet er der en advokat, der betales af den danske stat, som er med til at hjælpe ansøgere til at få forklaret sin sag ordentligt. Der er en tolk, og så fejl, eventuelt fejl, dårlig begrundelse eller lignende i første instans kan reddes i anden instans sagsbehandling. Der er nogle sager, desværre, der ikke bliver anket, og det er det, der kommer som konsekvens nu. Det er 7-3 sager, det bliver ikke anket automatisk, men man har ret til at anke. Så det kan man selv gøre. Og den sidste retssikkerhedsgaranti, det er, at selv om nævnet har afgjort en sag, kan man faktisk altid bede om at få den genoptaget, hvis man har nye oplysninger, som kan få betydning for sagens udfald. Fordi nævnet ikke er en domstol, det er en offentlig forvaltning, hvor forvaltningsloven gælder. Man har ret til at blive hørt, man har ret til at få sin sag genvurderet. Så den har man endnu en 2,5 gang mulighed for at faktisk at få prøvet sin sag. Andre spørgsmål? Det var ikke tilfældet. Tak fordi I gad at komme og blive til kl. 19. Her med slut på Bettinas myndige gennemgang af flygtningekommissionen, som foregik den 15. juni 2019. Man kan også høre Bettinas foredrag som podcast på adressen flygtningeogfred.dk, hvor man også kan abonnere på podcast-app til sin mobiltelefon. Og man vil også kunne høre indslaget på YouTube-kanalen Flygtninge og Fred.